Pis, det er så typisk. For sent op, kan ikke finde en trøje. Gider ikke at spise en morgenmad. Gider ikke at se grim ud. Gider ikke at være her. Gider egentlig ikke rigtig noget. Men det passer jo meget godt. Som om hun overhovedet mener det. Smadso. Hvor er jeg glad for, at jeg ikke går i sådan noget. Tænker sig tøj på, der gør en grimmere. Jeg hader hende. Der er jo ikke rigtig nogen, der kender mig rigtig overhovedet. Det er måske også meget godt. Jeg er sgu heller ikke så let. Ej, hvor jeg bare ikke gider det her, mand. Okay. Det er ikke, fordi han hjælper særlig meget alligevel. Der er ingen omkring mig, der gider hjælpe mig. Jeg ved ikke mere. Den setup-tagen er ensom, så lidt farmtag. Michael, jeg synes, du skal starte i dag. Nej. Men ja. Alle har jo nok følt det på et eller andet tidspunkt, men det er også fordi, det er svært at se på folk, hvordan de har det. Men den er jo sådan skal eller facade, hvor ingen kan se ens indre. Til sidst så har man selv glemt, hvad der ligger under. Så betaler man 550 kroner for at nedbryde en forsvarsmekanisme, man selv har lavet. Helt gratis. Det er lidt svært at snakke om det her. Mine forældre, de troede aldrig på mig. Det er rigtigt. Det er sådan nogle drillerier i folkeskolen og sådan, men de troede aldrig på mig. Jo, altså de er stadigvæk meget dejlige begge to. Der er vist ikke rigtig mere at snakke om. Skal vi ikke snakke om Maja i stedet for? Jeg synes, du klarer det rigtig godt. Kan du ikke fortælle mig lidt om dine forældre? Jamen, der er ikke rigtig mere at fortælle om. I ensomheden, der har du jo kun dig selv. Jeg har lagt mærke til et mønster, som I begge to har. Har I nogensinde tænkt over det at være ensom? I er ensomme på hver jeres måde, men ingen af jer er åbne. Hvad vil der ske, hvis en pæn pige pludselig begynder at snakke til dig, Michael? Du vil ikke turde føre en samtale. Du vil samtalen i gang eller åbne dig op. Og hvad med dig, Maja? Du vil straks tro, at personen vil være falsk, og derfor vil du heller ikke åbne dig op. I to er virkelig ensomme, og I har det begge rigtig svært. Jeg ved godt, det lyder dumt, men det første jeg gør, når jeg møder en ny person, det er at lugte til ham eller hende. Det fortæller meget om personen, om man synes vedkommende lugter godt. Parfumen fortæller også meget. Om den dækker over personens rigtige duft, om personen har valgt en tung eller let duft. Derefter begynder jeg så at lytte. Om personen hvisker, snakker højt, snakker roligt, om personen trækker vejret gennem næsen eller munden. Men det er først til sidst, at jeg lægger mærke til, hvad personen egentlig siger. Det er fuldstændig irrelevant, hvis man ikke har lært personen at kende ved hjælp af det mest basale. Man skulle gerne kunne åbne sig på den samme måde, som man ønsker, at den anden skulle gøre det. Det vil jeg gerne have, I øver jer på, eller i det mindste prøve af. Det er derfor, vi sidder her alle tre. Man er aldrig så alene, at man ikke har flere millioner at dele ensomheden med.